Nu vil jeg vise den her teknik, der hedder tunesisk ret med dobbelt lænke. Og det er en meget flot teknik, som egentlig ikke ligner noget hæklet eller hakket. Det ligner måske egentlig noget mere sådan noget, som er flettet. Det er måske egentlig lidt mere enkelt, end det jeg lige prøvede før med den enkelte lænke. Men det bliver også meget tykkere og kraftigere, når man gør det her. Man skal igen arbejde med, at de bliver forskudt. Så det er den samme teknik, som det vi lærte før. Jeg starter her og har igen lavet min henrække og tilbagerækken, så jeg har noget at starte med. Og vi snakker igen om, at nu er det tunesisk ret i lænken, og lænkerne ligger jo imellem ribberne. Og her starter jeg igen på første henrække med at tage ned ved den første lænke. Og her tager jeg altså ned omkring dem begge to, det vil sige, at jeg skal helt ned i hullet her. Jeg tager ned i hullet mellem de to ribber og under lænken. Men det, der altså er vigtigt, det er, at når man har taget tråden med, så giver man den lige lidt tråd op, så den ikke bliver alt for stram. Og igen med den her teknik er det jo så vigtigt, at man får talt. Nu starter vi med første lænke, så derfor skal vi ikke helt ud i den sidste ribbe, men vi slutter bare i den sidste lænke. Hvis man er i tvivl, så må man tælle. Og så igen tilbagerækken på samme måde. Her skal vi igen arbejde med den forskudte. Først har jeg taget første lænke. Den springer jeg over nu her anden gang. Og tager så igen ned under begge, altså ned i hullet. Og jeg giver igen luft. Det var så det med dobbelt lænke.